Lille gården den 1. august 2018, kører klokken 6.03, kørelinje 166 mod Vandsbæk station, klokken 6.06, kørelinje 166 mod Nordhavns Skudhavnsvej, klokken 6.18, kørelinje 13 mod Brøndby Strand station, klokken 6.40, kørelinje 13 imod Bellahøj Borup Salé. Klokken 7.41 kører linje 166 mod Hellerup station. Klokken 23.47 kører linje 166 mod Gladsaxe Trafikplads.